i osteproduktionen og også i produktionen af mange andre fødevarer, der bruger man nogle bakteriekulturer, som i osteproduktionen har en meget afgørende rolle sammen med løbeenzymet i den omdannelse, der sker fra flydende mælk til en fast ostemasse. Men bakteriekulturen har også en indflydelse på smagen af mange mælkeprodukter og også forskellige oste. Men kan bakterier ikke kun ødelægge vores mad og gøre os syge? Jeg kan godt forstå, hvorfor du spørger, som du gør, fordi der er mange mennesker, der opfatter bakterier som noget negativt og noget, der gør en syge. Men der er faktisk rigtig mange gode bakterier, som har en meget positiv indvirkning på mejeriprodukter og også mange andre fødevarer. Det er faktisk forskellige bakteriekulturer, som gør, at vi har forskellig smagsudvikling i forskellige mejeriprodukter og i oste. Hvad gør bakterierne så i mælken? Altså de bakterier, som der er i mælken, som man tilsætter i osteproduktionen, dem kalder man for mælkesyrebakterier. Og det mælkesyrebakterierne de gør i osten, det er, at de tager det mælkesukker, som der findes naturligt i mælken, og så omdanner de det til mælkesyre. Og den her mælkesyre, den gør, at man får sænket pH i mælken. Og det er meget vigtigt for nogle af de processer, som foregår i osteproduktionen. Blandt andet så får man dannet det rigtige pH for, at løbeenzymet det kan virke i mælken. Men man får også, det er også mælkesyrebakterierne, der går ind og får lavet det rigtige pH, for at den her strækningsproces kan fungere, som er den helt unikke proces i mozzarella-produktionen. Hvordan ved man, at mælkesyrebakterierne arbejder i mælken? Når mælkesyrebakterierne de vokser i mælken og arbejder med mælken, så omdanner de sukkeret til mælkesyre, og dermed så falder pH. Så den nemmeste måde at se, at mælkesyrebakterierne de vokser, det er faktisk ved at måle pH. Og hvis så pH falder langsomt, så ved man, at mælkesyrebakterierne er meget aktive, og hvis det falder langsommere, så er de mindre aktive. Bakterier det er levende organismer, som får deres energi ved at omdanne sukkeret i mælken til syre. En af de vigtigste faktorer det er temperaturen, og det er temperaturen, I skal til at arbejde med nu. Og finde ud af, ved hvilken temperatur jeres bakterier har den højeste aktivitet. Og det gør I simpelthen ved at se på, ved hvilken temperatur at pH falder hurtigst til et minimum. Når I skal arbejde med sådan et forsøg som det her, så er det meget vigtigt, at I arbejder meget velovervejet og struktureret. Fordi når I skal til at undersøge, om aktiviteten på jeres bakterier bliver påvirket af forskellige temperaturer, så er det meget vigtigt, at alle andre faktorer bliver holdt så ens som overhovedet muligt. Så når I ser en ændring i bakteriens aktivitet, så ved I, at det skyldes en ændring i temperaturen, og ikke at der har været andre ting, som har været forskellige fra forsøg til forsøg. Ved nogle temperaturer, der tager det utrolig lang tid, før at pH når det her minimum, som I skal opnå. Derfor så er det ikke muligt, at I gruppen kan undersøge ret mange forskellige temperaturer. Så for at få et datagrundlag, der er stort nok, så er vi nødt til at i de forskellige grupper arbejde med forskellige temperaturer, og så samle resultaterne til sidst, og så må I se, hvorfor en temperatur, der giver den hurtigste syrning, altså hvor pH hurtigst kommer ned på et minimum. Det forsøg, I skal i gang med at lave, er forholdsvis simpelt setup. I skal bruge en kolbe her med noget mælk og noget kultur. Så skal I have et form for vandbad, der kan styre temperaturen. Og I skal bruge et pH-meter, der kan opsamle de her data. Og lige så snart I har fået indstillet temperaturen og har fået sat pH-meteret til at logge, så kan I faktisk lade det stå natten over. Og så komme næste dag og se, hvordan den her syrningskurve den har set ud. Og så kan I så sammenligne individuelt i grupperne, hvorfor en temperatur, der vil være en optimal temperatur for den bakterie, som I nu arbejder med.